Det er en cykel til 4.500 kroner, morfar. På et tidspunkt har jeg foræret dig sådan nogle klude, du kunne køre din cykel med, når der er regnet. Vil du være venlig at gå ud og kigge på og se, hvor møg det lort den er? Den er eddermame beskidt. Ja. Men hvorfor gør det ikke rent? Jeg skal da også vaske min bil en gang imellem. Den er også lort. Så skal du da også. Hvorfor skal du ikke til at skulle op? Det er den her gamle havelåg der. Men det havde været meget nemmere at komme ind, inden du kunne få, hvor jeg siger, jeg lige vækker på min bil, men så har jeg lige røget af. Min mor og mig, vi tror rent faktisk, at det er fordi, at der er noget, der er røget af. En skrue eller et eller andet, fordi du ikke gider at kigge på din cykel. Men du fortæller os ikke om, hvad